Velkommen til VTC Business TV. Vi står her i World Trade Center i Ballerup, og direktøren for World Trade Center, Lars Gøtke, er med os i dag. Lars, i dag skal det handle lidt om det her VTC Creative, et nyt tiltag, altså en kreativ satsning. Hvad er det? Jamen, det er en satsning, vi har, har gjort os. Vi fik her i, det har været i vinteren 15, en henvendelse fra en virksomhed, som har udviklet nogle cykler, selv designet dem. De bliver håndlavet i Tyskland, og de er custom made, meget fin kvalitet, som gerne vil være en del af vores netværk, både som lejer, men i lige så høj grad egentlig også være en del af vores internationale netværk. Og da vi sad og snakkede med dem, så kom vi til at snakke om, jamen, hvorfor egentlig ikke prøve at lave eller etablere et netværk for kreative virksomheder. Man kan jo sige mange ting omkring Ballerup. Er Ballerup en kommune og en beliggenhed, man normalt forbinder med en kreativ virksomhed? Nej, det er det måske ikke. Og det er heller ikke det, der er det afgørende for os. Det, der er det afgørende for os, det er, at vi har vores internationale netværk, og der kunne vi godt tænke os at så finde nogle virksomheder, som har nogle produkter, som de gerne vil videre med ud i den store hvide verden. Når vi nu taler om mennesker og samarbejde, så lad os lige høre en kreativ direktørs opfattelse af den proces. Kreativitet handler ikke bare om at sidde og klø sig i skægget og vente på, at der dukker en idé op. Kreativitet er en proces, hvor man først lytter, så skaber man, og så forbedrer man. Man må lytte til verden for at finde ud af, hvordan man vil skabe, og når man så har skabt det, jamen så skal man allerede i gang med at forbedre det, fordi man hele tiden får nye data og nye input. Det gælder i hvert fald i særdeleshed inden for den digitale verden, men det gælder også generelt inden for både materielle og immaterielle produkter, og det gælder inden for kunst, og det gælder inden for videnskab. Altså, det gælder, at kreativitet er en proces, og det er noget, der foregår i netværk, og det er noget, der foregår i samarbejde. Så det ensomme geni, der bare sidder alene, han er sgu nok død. Men nu, kreativitet er jo en betegnelse, som kan dække over rigtig mange ting. Hvilken type virksomheder vil I gerne have ud? Jamen, det kan være designvirksomheder, det kan som dem her være nogen, der selv har opfundet et eller andet produkt, som de gerne vil hjælpes i gang med. Så vi har egentlig sat os nogen, mål for, at det skal være lignagtigt den type, og det skal ikke være den type. Nu forsøger vi at løbe det i gang, men vores håb er som sagt, at vi kan finde nogle virksomheder, som har et produkt, som gerne vil ud på nye markeder. Det er der, vi mener, at vi kan gøre en forskel med vores creative netværk. Og det er jo ikke kun virksomhed, som kommer fra Danmark. Altså, jeg har kontakter til en virksomhed fra Hamburg. Jeg har kontakt til en virksomhed fra Finland, som er interesseret i at gå ind i det. Og det vil sige, får vi de type virksomheder ind, så har du også en adgang via dem til de markeder, de kommer fra. Så det er, at vi tænker ikke nationalt, vi tænker på at lave et globalt netværk, hvor man kan bruge hinanden. Jamen, jeg håber jo, at det kommer til at udvikle sig netop til det, som der egentlig er lagt fast i overskriften eller i titlen, at det bliver et kreativt netværk, og det bliver et netværk, hvor vi kan få flere med ombord, men hvor det jo helt klart, formålet skal være, at dem, der kommer med, også får skabt noget forretning ud af det. Ellers har det ikke den helt store relevans, hverken for dem, der bliver en del af det, og heller ikke for os.